have tænkt ind i vores kommunalbestyrelse også. Jeg mener også, at når vi har nogle højt ansatte, så kan jeg godt synes, at de bør bo her. De bør være en del af kommunen. Så kan jeg ikke sige det tydeligere. Men at ord bliver til handling, det synes jeg er vigtigt. Og det er også det, I efterlyser jo. Nu flytter kommunaldirektøren herefter. Først Jan. Måske. Torben, og derefter er det Christian Larsen. Lige en enkelt ting, jeg har sagt nogle gange, Torben, nemlig at vi laver besparelser i løbet af næste 4 år 180 millioner. Det er altså en lidt upræcis måde at sige det på. Det vi prøver på, det er ved at gøre tingene mere rationelt og bedre, at frigøre 180 millioner, sådan så vi får råd til de ting, der presser sig på i den her periode. Det vil jeg sådan set godt lige komme med en ros til den siddende kommunalbestyrelse. Det var faktisk det, man tog fat i marts måned 2010, da vi kunne se, at vores budget på i overslagsårene i den her periode vil komme til at gå rigtig dårligt. Og så gik vi ud og siger, at der er nogle områder, hvor det faktisk ved at lave tingene anderledes, kan man spare nogle penge, så man får råd til at dække de ting, hvor det bliver dyrere. Og vi kan nævne lidt en ting, som jo kan diskuteres, men det vi kalder den aktive borger i eget hjem, hvor man går ud og bevidstgør mennesker, der måske har på et tidspunkt fået tildelt hjemmehjælp, at kan de faktisk ikke selv. Nu kan jeg komme med en lang historie om min svigermor og min egen mor. Min egen mor, som en stolt kvinde, der boede i Holbæk til 93, fik jo hvert år besøg af de her visitatorer, og hun sagde jo altid, at hun kunne sagtens klare ting selv. Hun kunne støvsuge og tørre støv af og vaske gulv og så videre. Men hun sagde jo ikke, at hver gang hun havde arbejdet 5 minutter, så måtte hun sidde et kvarter og hvile sig. Nu min svigermor ikke til stede, så tør jeg godt sige, at hun fik tildelt hjemmehjælp, da hun blev 67 i Vestjysk Kommune. Og da hun flyttede til Aarhus, fik hun hjemmehjælp med. Og hun sidder utålmodigt, som hun er 80, 99, næste gang, som hun bruger nogle hjemmehjælp på besøg. Og hun ville ikke snart blive færdig med hjemmehjælp, så hun kunne ud og spille golf. Det kunne godt være, at hun kunne overbevise sig om, at hun også godt kunne støvsuge. Ja, undskyld, jeg siger det. Men altså, det var noget af det, som vi lavede omstrukturering på. Vi har lavet omstrukturering på, hvordan vi forholder os i forhold til børn, som har vanskelige livsvilkår, altså truede børn, ved at gå tidligere ind, lave nabohøring, havde jeg sagt, altså ligesom finde miljøet rundt omkring det barn og spare penge. Så har selvfølgelig også sparet penge på det faldende børnetal, det giver sig selv, fordi der er ikke så mange børn, som der har blivet. På den måde har vi simpelthen gået ind og lavet nogle ting, som omstrukturerer, og det er altså besparelser. Og det er præcis det, vi prøver på at lave i den næste valgperiode også. Altså lave nogle ting, vi går ind og sige, at gør vi det måske ikke effektivt nok, så gør vi det mere effektivt, så flytter vi derover, hvor der kommer stigende behov. Det kunne for eksempel være det stigende antal mennesker over 80 eller 85 år, som formentlig nok vil være lidt dyrere. Så vil jeg sige, jeg sagde selv i indledningen, at sådan noget af det, der kunne måske skabe penge i kassen, det kunne være bedre bredbåndsdækning. Det er jo dumt, at vi kan have firmaer liggende, som ikke kan eksistere, når der kommer det der krav om, at de skal have en digital postkasse. Hvis ikke de kan komme op og ned, så kan de simpelthen ikke være der. Og det er et rigtig problem forskellige steder i landet. Man kan ikke drive en virksomhed, hvis ikke man kan komme på nettet med en vis styrke. Så er der nogen, der siger, at vi skal have mere turisme. Og der bliver ligesom oplevet om, at vi faktisk er en meget, meget stærk turistegn. Det er vi reelt ikke. I forhold til mange af landets kommuner, så har vi en meget lille andel af vores nationalprodukt fra turisme. Og det er da muligt, at vi kan gøre det bedre, og det har været prøvet meget. Men vi kan bare ikke ligesom sige, at der har vi et guldæg liggende, fordi vi ligger virkelig ret lavt. Jeg tror, det er 4,7% af vores samlede indkomster her i kommunen, der kommer fra turisme. Så det er jo virkelig ret meget. Så skulle vi måske virkelig satse på der, hvor vi er stærke. Det kunne være sådan noget som fødevareproduktion, fynske fristelser osv. Altså de steder, hvor vi er på forkant og laver ting, der skulle vi måske gå ind og forsøge på at animere til at blive endnu bedre. Og vi kunne måske også koble os på det, der sker ikke ret mange meter fra kommunegrænsen, nemlig forskning i velfærdsteknologi. Vi i Forskerparken i Odense. Altså hvis vi i forbindelse med det nye, plejehjem i Odense, ligesom kan få noget af det allermest moderne og bedste nye velfærdsteknologi ind, så kan vi være med til at promovere den udvikling. Og vi har også en kartellevirksomhed, der er Norge, i den sydlige del af kommunen, som i øjeblikket stiller op til konkurrence om at blive en af iværksættervirksomhederne i Region Syddanmark. Vi har en stor konkurrence kørende, og der er nomineret 85 virksomheder blandt andet, og der er 2-3 stykker fra Forborgmesteren. Og der er det klart, der skal vi gå ud af derinde med Peter, tror jeg var den retning. Der skal vi altså gå ud og være mere inspirerende i samarbejde med den slags virksomheder. Gør det så let for dem som muligt at etablere sig, også gerne, hvis det er muligt i mindre bysamfund. Tak. Der er nogle muligheder, det er ikke nemt det her. Det var en kritik af mig, så mig skal ikke stemme på, sådan er det ikke. Men når du beskrives, at der faktisk er nogle ting i gang, så er det Christian Larsen derefter alle. Det er nemt at være politiker, når man får svaret på et spørgsmål ved at blive stillet et andet spørgsmål. Vi skal få penge i kassen ved at skabe mere iværksætteri og ved at blive bedre til at drive turismen og skaffe turister til kommunen. Iværksætteri skal starte tidligt. Det skal starte måske allerede i folkeskolen, det synes jeg.
Om ikke andet, så skal det i hvert fald starte i ungdomsuddannelse. Dem kan vi ikke bestemme over i kommunalbestyrelsen, men vi kan opfordre folkeskolen til at lave projekter. I Svendborg, der har man et samarbejde med handelsskolen og nogle 9. og 10. klasser, hvor når de har iværksætteriprojekter i folkeskolen, så kommer der handelsskoleelever ud og hjælper med noget af det, som man senere lærer på handelsskolen. Det hjælper både til ungdomsuddannelse, til senere, man finder måske ud af, hvad man vil, og det kan godt være, at man ikke gider tal mere. Men så har man i hvert fald fundet ud af det, og man lærer med, hvad er iværksætteri, og hvordan er det, vi tænker innovativt. Og det kunne være et godt sted at starte. Det var ligesom det, der blev lagt op til hernede fra Gunners side. Turisme, det kan godt være, at vi ikke er så gode til det lige nu, men vi har rammerne. Det er også mine elskede udviklingsplaner. Det står også i dem. Samtlige har nogle ting, de fremhæver, hvor man sagtens kan trække turister til. Og det er også noget, som vi politikere kan bruge. Rammerne er der. Vi skal bare sætte os ned og så tage de rammer seriøst, fordi så er det måske også, der er noget vej med, og ikke... Tak. Så er det Palle, og derefter Hans. Ja, tak. Der skal også nogle flere penge i kommunekassen. Der må jeg nok desværre sige, at det gør vi kun gennem øget bosætning og flere er lært. Det med øget bosætning, det er en svær øvelse i dag. Da den økonomiske krise satte ind i 2008, så faldt huspriserne jo. Det vil sige, at potentielle tilfælde, de kan ikke sælge deres huse. Det eneste, man kan forestille sig, det er dem, der kommer fra ikke en ejerbolig, men en lejlighed. De kan med fordel købe billige huse. Og det kan de gøre her, også i her kommunen, der er husene billige. Selv i Forborg er husene også billige. Det er klart. Hvad angår udvikling Fyn, som du spurgte til, det vil jeg godt lige kommentere på også. Der føler vi i hvert fald, at det virker som om, at turismen er på en anden måde nedprioriteret. Der er ikke det samme flow, som bare tidligere. Det gælder i hvert fald der, hvor jeg kommer fra. Så man føler, at der er så mange mennesker ansat i en organisation, at den der førergruppe, den bliver større og større. Det er ubehageligt. Men vi har altså skrevet i vores valgprogram, vi ønsker, at der skal ske en evaluering af udvikling Fyn, for vi er altså noget skeptiske over for det. Tak. Hans, herefter Christian. Der mangler ledelse i Forborg Midtfyn. Nu er det jo ikke en virksomhed. Det er en demokratisk forsamling. Det betyder, at der skal et politisk flertal til enhver beslutning. Der sidder ikke en mand og bestemmer det hele. Det var meget nemmere, hvis det var situationen. Hvis du kan overbevise 28 kommunalbestyrelsesmedlemmer om, at de ikke skal have et ords indflydelse, så kan der være ledelse. Men ellers så er politik faktisk sådan, at det, der måske er rationelt mest fornuftigt, er ikke sikkert, det er den politiske rigtige beslutning. Og der er en væsentlig forskel. Et godt eksempel, det er for eksempel, vi har en egen, der er lidt større end Bornholm. Den skal tilbydes god service, uanset om man bor i Bøjden eller i Rolsted, eller på Amanakø for den sags skyld. Den mest effektive måde at lave sundhedspleje på, det var at sige til alle, nu kommer I et sted hen, hvor vi har vores eksperter siddende. Det er ikke et borgerønske. Derfor er vi nødt til at have det fordelt ud på flere enheder. Det koster lidt mere, men at der er overadministreret, det vil jeg godt slå en hvid pind igennem. Fordi som Torben siger, vi har faktisk været inde og effektivisere rigtig mange steder, uden at nogen har oplevet, at der er forringet på service. Jo, lidt. Man har været utilfreds med, at lige pludselig skulle man køre et andet sted hen, for at møde sundhedsplejen, for at lave sårbehandling, genoptræning osv. Ledelse, det kunne også være, hvis man kunne stoppe den økonomiske krise. Der er utrolig mange ledere, der har prøvet på at gøre det. Det er ikke lykkedes. Hvis det var lykkedes mig, så var det knæ med god ledelse. Men det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan ikke tvinge en virksomhed til at investere, hvis ikke den kan få pengene i en bank, for det er ikke kommunen, der kan stille kapital til rådighed. Vi vil gerne have bedre bredbånd. Det er ikke kommunen, der kan gå ud og investere i bedre bredbånd. Kommunen kan lave aftaler, men det er altså et privatfinansieret område. Det skal give overskud. Vi har inviteret teleselskaberne til møder, og det er ikke kun et Forborg Midtfyn-problem, det er også et Nordfyn-problem. Og derfor
arbejder vi både lokalt, og vi er ovenikøbet også tovholder på det i forhold til Fælles Fyns fremtid. Fordi der er tillid til det, at vi kan håndtere den opgave i orden. Nu får du ikke mere, fordi tiden den løber. Christian? Jamen, så skal man lade være med at komme med sådan nogle beskyldninger. Ja, du har også lige forklaret det. Jeg synes sådan set, det var et klart svar, du kom med. Du har fået Christian? Det er rigtigt, hvis det skal blive sjovere at bo i Faaborg-Midtfyn, så skal vi have flere penge i kassen. Og hvordan gør vi så det? Det er ikke fordi, at Peter, han siger, han er jo ret i det, han siger, Peter, at vi skal ikke have penge i kassen bare for penge i kassens skyld, men vi skal have penge i kassen, så vi kan udvikle os som kommune. Penge i kassen, det får vi ved, at vi får mere bosætning. Bosætning, det får vi ved, at der bliver enten mere attraktivt at bo i Faaborg-Midtfyn, fordi vi har sådan nogle fantastiske skoler, eller har et rigtig godt serviceniveau. Eller også så får vi det, hvis der er godt med beskæftigelse her i kommunen, fordi beskæftigelse, det har også bosætning. Så hvordan kan vi få mere bosætning? Hvordan kan vi få mere beskæftigelse? Det er faktisk det, det handler om. Og det kan man jo gøre ved at gå ud og investere i en masse penge, som ellers skal finansiere det. Og få og låne penge i banken, eller tage dem hos skatteyderne. Man kan også gøre det, hvis man laver en grundig analyse af de aktiver, vi allerede har her i kommunen. Og så fokuserer vores udviklingsstrategi på de aktiver, og forsøger at få en større udnyttelsesgrad af de aktiver. Og lad mig nævne 3 aktiver. Bosætningsområdet i nord er et kæmpe aktiv for os. Det skal vi spille meget hårdere på, end vi gør i dag. Og det vil sige, at efter min opfattelse, så når vi tænker investering i bosætning, så skal vi bruge en større andel af vores bosætningsmidler, eller bosætningsinvesteringer, i de nordlige områder. Og det kan godt være, at vi så ikke skal bruge så mange penge i Bøjden eller Vesteråby på bosætning. Men det kan ikke nytte noget, at vi vil fordele det hele ligeligt ud. Vi bliver nødt til at være villige til at ture satse nogle midler i et af vores områder, hvor vi har en lokal styrkeposition. Motorvejen er et andet underudnyttet aktiv. Hvor er alle virksomhederne, der burde ligge op ad motorvejen? Vi har ikke solgt motorvejsaktivet godt nok. Og vi har ikke haft motorvejsaktivet kun de sidste 4 år, mens der har været krig. Turisme er også et andet